Hvad så alle sammen? Velkommen til vloggen her. Vi render rundt lige lidt lige i udkanten af Viborg. Et eller andet forladt gårdområde. Det ser rigtig hygge ud. Det er altså virkelig så det, når det er bedst, kan man sige. Det er altså det er Viborg, når det er allerbedst. Virkelig. Men så har vi bygningen her. Og der er en bygning heroppe også. Det er sådan halv hyggeligt herinde. Jeg lige kigger herinde bagved. Det er sådan virkelig et hyggeligt område her. Hold deroppe. Når vi lige går herinde og kigger en gang. Det er da virkelig noget, der har lyst til at jeg ikke blive reddet ned, det er måske så meget sagt, men i hvert fald, det er pænt smadret. Nu kan vi lige gå ind her. Nej. Hold derop. Det er nogenlunde det, man kan kalde Viborg. Det er lidt sæt, at han er faldefærdigt ud, men ja. Nej, ja. Skal jeg vide, hvad det her var i sin tid. Det ser da rigtig hyggeligt ud. Og også ligesom noget herinde. Det ser rigtig hyggeligt ud, som sagt. Hvordan kommer vi lige ud her, altså den bygning herover også. Det er Viborg det her, og det er bedst. Så vil jeg altså lige over og kigge over i den her bygning herover. Jeg tror ikke, det er, fordi der er et rødt kryds for det hele, så vi går over i den bygning her. Så kan vi altså også lige se bygningen her. Så har den lige lidt bedre lys her. Det er lige ud til vandet. Mega hyggeligt. Nu går vi ind i den bygning, jeg viste lige herovre for. Det er da et hyggeligt lille bumpet luk, der er her. Nu kan man sige. Så går vi da bare igennem her. Hov. Det er sådan en rigtig lille hyggelig sted det her. Jeg ved ikke rigtig hvor meget man kan se herinde. Der var en person her der hed Dorte. Som også lige vil join det her. Den så I går, by the way, men det er lige meget. Can stop. Står der under skilt. Der står der Chris. Christoffer. Ah, Christoffer, ah, sjovt. Den forstod jeg godt, den der. Der er en lampe deroppe, vi må hellere lige. Ja, der er lås der. Men vi kan lige prøve at gå ovenpå og kigge en gang. Kig op, som sagt, står der her. Under skilt, kig op. Jeg kan godt se, der er forholdsvis langt nede. Har vi en Allan Nielsen heroppe? Prøv at kigge ud her.
Det er da helt hyggeligt herude. Men det er da et pisse hyggeligt sted her, det må man i den grad sige, de har fået lavet mega hyggeligt. Som sagt. Det er da for let sted, når det er bedst. Der har vi en Allan Nielsen. Du kan se udsigten ind over her. Derinde. Ja. Hov. Der er sgu en ekstra tab til en tand længere op her. Nu kommer vi der helt op, hvor månen, som sagt, som jeg sagde i går, månen ikke kan bøvne. Det her, det kun kan flyve. Her. Det er hyggeligt. Så er lige for at komme ned igen, fordi det kan godt være, at det er lidt faldefærdigt, det her. Mere hygge. Her. Det er sgu et hyggeligt lille sted, det her. Ej. Der har vi Viborg inde. Og den her sø har vi pøllet rundt på en gang for lang tid siden. Det er hyggeligt. Jeg lukker lige til her igen. Ups, start up, så som sagt. Pisse hyggeligt. Åh, det må man virkelig sige. Jeg fik et chok. Kom ind over det efter. Som sagt, hun var også med på vloggen i går. Hvis I skulle være i tvivl. Det er ikke en tilfældig forbipasserende. Hun var også med i går. I det her hyggelige rum, men jeg tror ikke lige umiddelbart, der er så meget mere at kigge på her i området. Kommer vi ned ad trappen igen. Der er ikke lige meget mere at kigge, måske lige her endnu hurtigere eller roligt. Så vi stille og roligt bevæger os udenfor igen. Shit, den. Så er vi nede i, hold op, det man vist kan kalde en koldsort kælder. I en kælder og sort som kul. Det må man da virkelig sige, det er. Eller den har fattet det hele. Oj, der er det gamle fyr også. Ja, der har vi ligesom det gamle fyr. Hyggeligt. Millennium hedder den overhovedet. Millennium Bridge i London. Du kan have for, hvis kvaliteten ikke er sport on, men det er altså ikke ligefrem sport on. Nu tror jeg, vi går op i huset igen. Nu kommer vi op i huset igen, og så kan vi godt lige slukke igen. Så er vi endnu en gang langt, langt ude på landet. Som man siger, helt ude, hvor kraverne ikke kan bunde. Så skal vi simpelthen lige op på den her høj. Det er simpelthen ligesom det, så kan være, ikke også? Ja, det er lige præcis det. Så kan vi se herude. Nå, vi kan ikke komme længere, der er indkørsel for vort herhenne. Det er meget hyggeligt. Andreas, skal du prøve at høre på det? Det er ud over det hele.